igen, er jeg bange for. Vi er sød at komme nærmere. Ja, okay. Vi vil godt komme nærmere. Det er godt. Hej. Ja, det er for at være sød, det, eller hvad? Hej. Ja. Hej. Hej. Jeg hedder Inger. Hej, Inger. Strandorf. Og jeg er formand for HK Midtvest. Okay. Og jeg er her hos Virelux i Skjern i dag, fordi HK Midtvest for tredje gang kårer årets elevplads. Okay. Baggrunden er, at vi gerne vil sætte fokus på de arbejdspladser, der vælger at tage elever inden for HK's område. Mm-hmm. Der er nemlig, det er der nemlig brug for, hvis flere skal gennemføre en relevant erhvervsuddannelse. Og elever i hele Midt- og Vestjyske område har siden foråret kunne skrive til os, hvis de var elev på en arbejdsplads, der giver eleverne rum, plads til udvikling, går ind i uddannelsesopgaven med engagement og overskud og har et rigtig godt arbejdsmiljø. Blandt de mange, der har henvendt sig til os, har Gabriella, Franza, Maras, håber jeg har sagt det rigtigt, som er elev her hos jer. Og hun har i sin indstilling af Velux i Skjern valgt at skrive, og nu læser jeg det, hun har skrevet til os. Min arbejdsplads skal vinde prisen, fordi den først og fremmest giver eleven en body, som er med dig hele vejen. En body, som støtter dig, lærer fra sig, tager dig med hver gang der er spændende nye projekter, jeg kan være med til. Alle i min afdeling har taget ansvar for min læring. Alle giver mig spændende opgaver, og de tør alle give mig ansvar. Særligt det med ansvaret betyder rigtig meget. Det er en kæmpe tillidserklæring, at man får frihed under ansvar til at udføre nogle spændende og fede opgaver, som giver mig den bedste tænkelige uddannelsestid. De investerer i mig som elev, og det er den fedeste følelse. Jeg har aldrig været på en arbejdsplads, som så står så meget inde for de værdier, som de står for. Jeg havde før hørt om, at Velux var et dejligt sted at være, men der er i sandheden det bedste arbejdsmiljø, man kunne tænke sig. Alle hjælper hinanden og løfter hinanden. Jeg har en med min chef, Axel Kjær Hansen, hver anden uge, der bliver fulgt op på, at jeg lærer det, jeg skal, og jeg får lov at ønske flere udfordringer, hvis jeg føler, at jeg er klar til det. Jeg får lov at være elev, stille spørgsmål og lære. Min elevplads skal vinde, fordi der ikke findes et bedre sted at være elev. Sådan. Ja. Og så siger jeg så, ja, så flot en indstilling, den kan jo kun gøre indtryk. Og det var også årsag til, at Velux sammen med tre andre elevpladser blandt et felt på 26 indstillinger fra forskellige lokale virksomheder blev udpeget af HK Midtvestes sektorbestyrelser til at gå videre til finalen. Her var så en jury, der skulle træffe en endelig afgørelse, hvem der skulle have prisen. Og juryen er bestået af direktøren på Uddannelsescenter i Holstebro, kommunaldirektøren i Viborg Kommune, vicepræsident for HR hos DEIF i Skive og chef for Herning Cityforening og så mig. Og juryen valgte at pege på Velux i Skjern som årets elevplads i HK Midtvest 2022. Og så står det her, at jeg skal bede Bruno Brogaard og Axel Kjær Hansen komme herhen til mig, og det er jeg jo så. Så tak for det. Og modtage prisen på virksomhedens vegne. Og så har jeg her et diplom, og jeg ved jo, I har fået lidt et i forvejen. Ja. Om buket blomster, det bliver så til den anden her der. Ja, og så har vi kage med, oj, som vi håber, I vil dele ud og nyde her senere på dagen. Så tusind tak for det. Tillykke. Tak for det. Tak for det.